Tænk, hvis I kunne isolere, lyddæmpe og lægge undergulv i én arbejdsgang. Det kan I med Ribaplan. Ribaplan består primært af cement, vand og granuleret polystyren. Størstedelen af polystyren er udvundet af returemballage, som ellers ville ende på forbrændingen og belaste miljøet. Derfor er Ribaplan ikke kun et effektivt, men også et bæredygtigt produkt. Der er en række enestående tekniske egenskaber, som gør Ribaplan yderst funktionelt og fleksibelt at anvende. Udover at være lyddæmpende og varmeisolerende, så vejer det også kun en tiendedel af beton. Derfor er det muligt at reducere vægten af konstruktionen og at minimere den samlede volumen med en mindre byggehøjde til følge. Installationsrør, elledninger og lignende omstøbes let og hurtigt. Ribaplan bliver hovedsageligt anvendt som gulvmateriale i nybyggerier eller ved renovering af eksisterende bygninger. Det udlægges flydende direkte fra mobile specialblandere på underlag af beton og på PE-folie eller lyddug. Vælg Ribaplan. Det er både hurtigt, fleksibelt og miljøvenligt.